til det nye kortshow. I dag har vi besøg af en meget særlig gæst. Rettere sagt er det faktisk 4. sæson af det nye talkshow. Som jeg var ved at sige før, har vi en særlig gæst med i dag. Han hedder Andreas. Og han vil komme ind nu. Så tag godt imod Andreas! Hallo! Are you ready? Det var så Andreas. Og nu vil vi så trylle Andreas om til en lille sød hund. Jeg håber at tricket det virker, men nu må vi jo prøve. Så vi begynder nu. Er du klar, Andreas? Respekt for sneglen. Den der. Du snegler. Ja. Respekt for den. Ja, respekt for dig. Ja, respekt. Ja, rolig nu. Respekt, ikke? Ja, vi kan lige så godt begynde med det samme. Respekt for det hip, respekt for det hop. Nå, vi begynder nu. Og så begynder vi at trylle. Nu vil jeg så gå i gang med at trylle. Og det vil jeg gøre nu. Hokus pokus filiokus. Nej, hvor er det en sød hund. Nej, jeg vil ikke være en hund. Kom mig væk herfra, mor. Skal jeg trylle tilbage? Nej, fjern de hænder fra mig. Jeg vil hjem. Vil du ikke trylle tilbage? Nej, jeg vil hjem. Vil du bare hjem? Så prøver vi. Og nu vil jeg så trylle der normalt igen, Andreas. Og det vil jeg så gøre nu. Fokus. Filiokus. Hallo, hvad sker der lige for dig? Du er altså ikke en hund mere. Du er altså normal igen. Min krop! Jeg får min krop tilbage! Jeg kan danse! Jeg kan danse! Må jeg mærke din pels? Respekt! Du er bare sådan en kedelig en. Du er ikke sådan noget en kedelig. Hvor er din sløjf, der er blevet af? Yes! Hvad med dit halsbånd? Den er der ikke, mand! Nej, men det betyder bare, at det virkede, det tryllekurs, vi lavede. Men tusind tak for din hjælp. Ja! Vi ses! If you do that diddly-dee for me, I'll do that diddly-do for you, and we will diddly-doodly-do all night together. If you do that diddly-dee